Så nu skal du lige huske, den der skal lade falde. Den her? Ja, den skal hænge løst. Det glemmer du. Kan jeg sgu da ikke. Hvordan må du have, jeg skal gøre det? Kom her. Vil du hjælpe mig? For helvede. Men hvordan skal den hænge løs? Den skal bare hænge. Det er fordi, den ikke hænger kan falde. Sådan her. Det er fordi, den skal hænge og slaske selv. Den må ikke gå i spænd, den der. Det er derfor, så laver den ballade. Okay. Og færdig den her nu. Ja, fedt. Godt. Og sørg for, at den der skal hænge. Ja. Du kan nemlig bruge den til at spænde, når det er, du skal hænge frit. Så slipper du for at skal bruge begge hænder. Så nu kommer den igen. Hey. Ej, jeg skal Hold op, pas på. Op igen. Jamen, jeg skal lidt Det er fordi, herover. der er ikke beregnet til den vej der. Ja. Den hænger derinde. Jeg skal derover. Der er ikke noget, når du hænger fedt. Kan jeg godt hænge? Kan jeg slippe en fod? Jo, du kan godt slippe fødderne, men du må ikke slippe rebet. Du skal holde fast med den ene hånd hele tiden. Jeg har fat. Satan! Den sidder jo fast. Jeg skal skrue den af, mand. Jeg skal skrue proppen af. Jeg håber simpelthen, de har fundet det fast, så det ikke går ned. Det kan du ikke tale på dig om. Ja. Det skal jo genfast. Jeg tror ikke rigtig, nogen Jamen, så skal hun finde ud af at sætte det spændt nu. Hvordan gør jeg det? På den her gule ting, ikke? Den gule ting, der skal løftes helt op. Så den sidder spændt. Bare træk i snoren. Ja, den kan ikke komme op. Jo, træk i snoren ud af. Skal du også andet? Kan du ikke ringe? Du kommer heller ikke længere ned. Den er den, der bestemmer. Den har jeg sat som begrænsning til, for alt andet går galt. Ja. Så teorien, så burde du kunne hænge i den. Jamen, jeg skal ikke slippe den blå her, vel? Den, der bestemmer, hvor langt du kommer ned. Det er den her. Ja. Jeg kan sgu godt, altså. Kan du ikke binde den der fast ned om dit ben eller sådan noget, så den ikke går opad? Den der, den blå. Jeg har fat i den. Du har bare fedt at skrue pisse godt på, mand. Ja, vi skulle have... Kan hun ikke hænge fedt, så hun kan bruge begge hænder? Altså, der er ligesom sådan en pære i loftet, eller? Nej, der hænger en rør med en fantakrop på, og det bliver en krop. Nå, det er trop. Du kan ikke få hele røret af. Ellers skal du op, og så skal du rykke dig. Det er alternativet. Hvis du nu har haft sådan en Ascent der, ikke? Så har den jo været bremse i sig selv. Fordi så bruger du den, når du skal opad igen. Det kan vi ikke. Her er du nødt til at hive den op. Nej, jeg kan nemlig ikke gå for nu. Pisse godt først. Jeg synes, det er sådan nok om muligt. Ja. Jeg er nødt til at hive den op. Jeg skal lidt længere den vej. Eller... Ja. Skal vi... Kan vi rykke den heroppe fra? Der er så meget, vi kan rykke den. Vi er nødt til at rykke den hele vejen hen, så manuelt. Så skal vi rykke hele opstillingen. Jeg kan ikke få nok. Så skal vi helt herover så. Ja, Lige præcis her ved stregen. en lille smule længere faktisk. Herover. Ja, ja. Okay.